Hej, hvem er du egentlig? Mit navn er Lars Lykke, men jeg har jo ødelagt sygehuset og havet, så ukendt er jeg vist ikke. Nå, vi skal bare snakke om, hvordan det går med økonomien, da du var statsminister. Det er da et mærkeligt spørgsmål. Er det nu underligt at få sponsor under bukser for Venstre? Der er bare nogen, der har været nervøs om, hvis du ikke engang kan styre din egen økonomi, hvordan skal du så styre Danmarks økonomi? Jeg havde da aldrig sagt, at jeg ikke engang havde råd til underbukser og tog for jeres penge. Du har jo taget ret mange penge. Jeg har ikke taget meget, jeg har taget mindre meget. Eller meget mindre. Eller mindre meget, som jeg mindre meget af. Ja, okay. Men hvordan går det så med Moderaterne? Nu har jeg været i Venstre, så gik det galt for dem. Væk med dem, du. Så var der Moderaterne. Jeg kunne ikke lide dem, der var der, så væk med dem, du. Hvordan var du sygehus- og havpolitiker, når du ødelagt begge dele? Forestil dig denne scenarie, at det er et barn, som ødelægger en af voksnes legohuse. Så ved barnet selvfølgelig, hvordan man fikser det. Nej, babyen skriger og siger, at det ikke var ham. Siger du, at jeg ligner en voksen baby? Nu laver vi et møde på 12 timer, så vi kan se, om jeg ligner en baby. Ja, så blev du rød i hovedet, som om du var en baby. Jeg tror, vi er færdige med interviewet her.